Filmer du nu? Ja. Hvad så sammen? Velkommen til den her video. Jeg skal i dag have farvet hår, og hvorfor skal jeg det? Det er egentlig, det er bare fordi jeg tænkte sådan, at der skulle ske noget anderledes, der skulle ske noget nyt. Jeg har fået farvet hår en gang før, og det var pink, og det så f***ing grimt ud. Så det er ikke så fedt. Så jeg har fået min veninde til at hjælpe mig med det i dag, at jeg skal have farvet hår. Og hvad har vi af farver? Du gider ikke at snakke, eller hvad? Vi har den her. Swarovski Korf. Så putter vi den blå i. Hvorfor den blå? Det er fordi, at det er afblejning. Det skal da ikke være blot. Skal det? Hvad fuck skal man sige? Jeg kan prøve lige starte forfra. Det her, det kan jeg overhovedet ikke. Fortæl mig, hvad jeg skal sige. Er det bare det, jeg skal? Jeg vidste, der var et fucking ulempe. Er det bare det, jeg skal? Er det bare i spidsen? Ved du, hvad man skal? Wow, okay. Oh my god. Det sådan, det stank lidt. Hvad skal hvor? Skal du have mere? Åh, oh, det stink! Tager det ikke så lang tid, det her egentlig? Jo. Jo, så det, jeg tror bare, det bliver klippet meget i det. Skal du have mere? Hvad vil du have, jeg skal sige? Prøv lige at fortælle mig, hvad jeg skal sige. Det her, det bliver så mærkeligt, når du skal redigere det her. Prøv at lege forsøg. Åh, nu skider den. Prøv at lege forsøg. Nå, jamen hvad laver du så i din fritid? Hvad laver min fritid? Jo, jeg spiller Fortnite. All day, all night. Hvad med dig? Jamen jeg leger frisør. Jeg tror, at det kan være det. Overhovedet. Jeg ved sgu da bare, det er ikke det der øje, mand. Det er sgu da sådan fucking chemicalius. Kom nu her. Du er fandme hunger efter den her, mand. Giv mig den der, så. Du skal, du skal sådan, du ved, ligesom når man ryster en ketchup eller sådan et eller andet. Jeg ved ikke lige, hvilken farve det er lige nu, men... Okay, så tager du... Fuck, jeg ligner en mumitroll. Jeg ligner små trolden der. Hvorfor er det egentlig, jeg får dig til at... Du skider bare på mit hoved lige nu. Hvorfor er det egentlig, jeg får dig til at afbløje det, når det er sådan hende, der kan finde ud af det? Det er dit eget problem. Hvis det her ikke går galt, så er det ikke min skyld. Det er det da på alle måder! Kan du ikke finde ud af det, eller hvad? Kan du ikke stille nogle spørgsmål, Jacob, så det ikke er så ægthed for? Jo. Hvad er din... Hvad er din yndlingssauce til nuggets? Er det det, vi er ude i? Hold kæft, det er det mærkeligste i verden. Der er ingen, der spiser bearnaise med sine nuggets. Jeg fucking elsker det. Det er det mærkeligste i verden. Så især hvis man lige tager sin... Skriv i kommentarfeltet ned under, hvad I døber i jeres nuggets, man, for det er fandme important stuff. Jeg er en sursød kind of guy. Er det meningen, at det begynder sådan at ætse lidt i ens hovedbund? Ja, det er helt normalt. Jeg siger bare held og lykke. Men du må hvad fanden er det, jeg har i nakken? Hvorfor har jeg det i nakken? Fuck, jeg ligner jo sådan en... Jeg ligner ham der, hvad han hedder, fra Harry Potter. Åh, jeg Draco Malfoy. Nej, du skider mig på hovedet! Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Så tager du din skraldepose. Du maler bare mit ansigt! Hvad? Din trøjler er totalt ødelagt. Kan du ikke få sådan nogen? Ja, det er da klart. Det er den nu i hvert fald. Så maler vi sildes over. Åh, det er sgu da. Hvad fanden er det? Det er en durag. Og så siger man, at hvide mennesker ikke kan bære durags, man. Fucking fake nej, news. Nej, få 10.000 likes på den her video. 10.000? Du er satme ambitiøs. Ja. Så må de gerne se, hvem din søde veninder er. 4.000. 4.000 likes. Så skal jeg spille Fortnite. Nej, ja. Vold. Hvad laver du nu? Jeg er så stille. Sid helt stille. Jeg er så nye. Kom. Er det nu? Ja. Så for salen. Din hovedbund er eddermane rød. Den er rød. Skal vi bruge det der? Du ligner Donald Trump. Nej, hvad laver I med mig? Hvad er det, vi skal bruge lige nu? Bitch. Hvad gør det her så? Det gør det. Smøjt. Så ikke fordi det sprøjt er rød. Så, jeg var fucking lille! Det klæder dig faktisk lidt med sine lille ører også. Jeg har været ansat på toilettet lang tid. Ja, det. Okay. Sejr. Det er bare overhovedet ikke godt. Du er så demotiveret, Lisa. Så jeg brug for at høre. Ej! Ej! Jeg kan selv lige gennem lortet. Okay, så skal du bøndesvære det. Ja. Fuck, det ser kogende ud, mand. Og det er ikke engang den endelige farve, det her. Men det ser så fint nok ud i siderne, men på toppen er bare sådan en fin... Fuck, det ser ægte nok ud, mand. Er vi enige, eller hvad? Det kommer til at ligne det der på din jak. Ja. Og så kan jeg ikke... Så behøver jeg ikke gå med reflekser. Så kan det være, når vi... Mand, fornøjelse. Lækkert. Jeg vil lige gøre sådan her. Ah, min hoved. Det er lyserødt! Nej! Hvordan kan det blive godt, det her? Men det er jo hvidt. Det bliver helt lyserødt. Du
Det er der vildt. Man skal, når man putter det der på, man skal bare lade som om jeg er en dressing pizza, man. Det er bare fyldt på med dressing. Ej, seriøst, jeg falder død om lige med. Det her, det går jo direkte i næse. Det er sådan noget, du skal sniffe, hvis du virkelig gerne vil blive skæv, det her. Det skal du lade være med. Okay, det ser faktisk nogenlunde fint ud nu. Hvor lang tid skal vi have mere? 10 minutter. Alright. 10 minutter mere. Hvad? Så nu skal den her Draco Malfoy lige, vi skal lige have skyllet ud. Og så sat dem, og så hopper jeg ind i stolen, og så får I det at se, så... Det ser sgu da gældig nok ud, gør det ikke? Lige ved sådan en gammel mand. Jeg skal bare lade være med at være lige sådan en f***ing red ass dude i hovedet, mand. Så tror jeg, det er svint. Vil du gerne have voks i det? Jeg skal ikke smide voks. Åh, det ser så gældig nok ud. Hvis jeg ikke er sådan, så bleger det lys her, hvilket jeg ikke er normalt. Hvorfor strider det så meget? Ej, din krop kan virkelig, virkelig... Ej, hvad med dine ører også? Nå, det blev sgu da meget fedt resultat, det gjorde det, ikke? GG, mand. F***, det ser sicko mode ud. Tak for det. Alright, guys. Det er final result. Lige nu er jeg sådan rød over det hele, men det er fordi min hud er sådan, eller det er sådan generelt, når man får sådan noget fucking ætsende syre ned i ansigtet, så bryder ens hud sig ikke om det. Men jeg gjorde det egentlig, fordi jeg godt vil prøve noget nyt, og sådan lidt, og så tænkte jeg bare, jeg skal prøve noget nyt. Så, hvad synes I om det? Smid en kommentar med det nede under i kommentarfeltet, og smid et like, hvis I godt kunne lide videoen, og så ses vi bare i min næste.